Velkommen til min YouTube-kanal. Her har vi regionaltog til Esbjerg. Og det er IC4-tog. Og det er 58-56. Med røde døre. Så siger den 56-56. Og samtidig med kan vi lige få en enkelt Reva-tog med. Til Struer. Nå, husk at give denne video et ekstra like, og mit navn er Dan Hegers, terminal her for Aarhusbanen går. Vi ses i næste video.